Hej og velkommen til første afsnit af mit show, kan vi kalde det. Grunden til, at min bror hedder altid Ulle, er fordi, at jeg af mine veninder bliver kaldt Ulle, fordi jeg hedder Ulrikke, og det er bare altid blevet kaldt. Så. Det vi skal i dag, er at lave en makeover på en af mine veninder, der hedder Marie. Og Marie, du må gerne komme hen. Ja, det her det er Marie. Og vi har gjort sådan, hun ser lidt grim ud i starten, fordi det skal jo sådan. Ja. Det er Marie. Ja. Og skal vi ikke lige se før billedet? Ja. Er hun ikke bare fin? Men det første vi skal, det er at finde noget perfekt tøj, der passer til. Du bliver bare siddende her, Marie. Okay. Vi starter med trøjer. Det får man altid starte med. Altså med den trøjer har vi enten den her fine trøje med tekst. Ej. Den her stribetrøje. Eller den her turkise strømpis på. Jeg står lidt i valg med den her. Okay. Eller den her. Ja, jeg tror, jeg vil have den her. Vi tager den her trøje. Den holder lidt. Ja. Så der bukser. Den er enten de her mørkeblå flotte bukser. De er sådan mellemfarvede. Eller de her sorte bukser med nitter. Til det tager vi nok, der vil jeg ikke sige, de mørkeblå bukser. Ja, det tager vi. Og det er ja, det er bare tøj. Ja, så går vi direkte til næste punkt, nemlig hår og smykker. Og i smykker har jeg det her smykke, og der skal vi vælge en. Ja. Og jeg tror allerede, jeg har fundet en god idé. Jeg har nemlig fundet den her med pigestegn. For den passer jo. Ja, gør den da. Så den får vi lige på. Så. Perfekt. Punkt 2 er dit hår. Lige nu sidder det jo bare løst og glat. Men vi kan vælge. Jeg tror faktisk, det vil være rigtig pænt til dig med krøller. Ja, lad os prøve det. Så jeg er sikker på, at jeg har et krøllehjem i stedet. På siden. Så går vi på det her. Skal du have varmet det op eller noget? Ja, og imens kan vi snakke lidt om, hvem du er. Ja, altså, ja. Nu skal du lige have varmet det der krøllehjerne. Ja, og så stiller jeg dig nogle spørgsmål, så også sikkert kan vide lidt om, hvem I laver makeover på. Ja, mit navn er Marie. Ja. Ja. Og Marie, hvad er din yndlingsfarve?
Min yndlingsfarve, det er sådan lidt sådan skrigende grøn, kan man godt kalde det. Ja. Skrigende grøn. Ja. Hvad er din livret? Det ved jeg ikke helt. Okay. Hvad laver du i fritiden? I min fritid, der går jeg til håndbold og hiphop. Cool. Laver du noget bestemt, du er sådan lidt kendt for? Nej. Er det ikke noget med, at du har en kanal? Og jo, mig og min veninde, det er ikke mig. Nej, ikke. Vi går ikke i klasse sammen, men det er en fra min klasse, som hedder Luca. Vi har også en video herinde, som hedder vi har en bror, som hedder Luca and May. Lucandmay. Luca and May. Ja. Og der vil vi faktisk også rigtig gerne have, at der kommer nogle flere, end ser den. Vi har lavet 2 forskellige videoer, og det er noget, hvor vi mimer til Nick og Jay, ja. Ja, altså... Ja. Så tror jeg, det er klar. Så får vi... Maria har lige fået det klippet for nylig, har jeg godt? Du har lige fået det klippet for nylig? Ja, det har jeg. Okay. Ja. Fortæl noget mere om dig selv, imens vi ja. Hvad er der med at fortælle sådan, ja, og jo, i min fritid leger jeg også rigtig, eller, ja, nej, man kan ikke sige, at jeg leger. Jeg er meget sammen med mine veninder, og ja, jeg kan godt lide at bare sidde og snakke med dem. Ja. Vi hygger os bare. Ja. Fortæl os om dine bedste venner. Altså, mine bedste veninder, det er egentlig dem, jeg sådan... Mine bedste veninder, de er bare rigtig gode veninder, og de hjælper en meget, sådan, når man har brug for det. Jamen, hvem er det? Altså, der er jo Ulrike, som står og laver det her. Ej, så... Og ja, så er det Luca, som jeg snakkede om, som jeg havde den der bror med. Og så er der så er der en, der hedder Laura. Ja, Så er Laura. Hende kender Ulrike også. Hun har også, eller ja, hun er også rigtig sød, og mig og Ulrike og Laura, vi er tit sammen. Ja, så... Ja. Ja. Så er vi færdige med Maries hår. Ja, vi kom lidt til at grine i pausen, på grund af Marie skal lege. Altså hun skal lege, fordi at mine små søskende hele tiden går rundt sådan og siger, skal vi lege? Og så kommer hun, oh my god. Ja. Og nu skal vi til sidste trin. Nemlig make-up. Og vi har, først og fremmest skal hun have det hoved make-up. Det er den vigtigste make-up af alle, synes jeg. Mascara. Og Marie, hvis du nu kunne komme på siden til publikum, altså ikke stå med ryggen til dem. Godt. Nej, men altså flip siden. Ja. Godt. Så kan vi lige se. Okay. Skal jeg sætte mig lidt højere?
kig op helst. Eller bare kig på mig. Hvis du kunne lade være. Jeg gik ned, så det kunne være fedt. Så har vi. Ja, godt. Det ligger meget. Det er svært. Nej, ikke fedt. Yes, så. Kig lige på mig. Tak. Ikke noget. Du kigger meget tit ned. Ja. Det kan også se lidt skræmmende. Ja, så har vi øjnene på plads. Det er lidt svært at se i det her lys. Ja, sådan. Ja, og så har vi okay, Marie. Det kunne jeg næsten ikke have gjort bedre selv. Det her skal kun være naturlig makeup. Så der kommer ikke så meget på. Okay, Nej. Marie, sæt dig. Og Nu sætter jeg mig lige. ja, så skal du smile, så de her kinder deroppe, de bliver runde. Ja, sådan. Så du får æblekinder. Sådan skal det være. Så tager vi lidt her på fingeren. Bare blive ved med at smile på den måde. Så tager vi lige lidt solpløder på det på kinderne. På det på kinderne. Og så den får sådan lidt glød. Og så, Marie, så kan du godt rejse dig op. Ja. Så vi kan se det færdige resultat. Og det var så mega. Okay. Det var alt for denne gang. Er hun ikke bare noget smuk? Men tak fordi I gad at se alt det her, og håber det kunne bruges til noget. Jeg er rigtig glad for det. Og tippet for at få sådan nogle store krøller er, at når du holder den ind, så skal du holde den ind i cirka 50 sekunder per krølle. Del dit hår op i 4 dele, og så ja. Men tak. Vi ses.